Ja, hej. Ja, vi har tegningkrisen. Ja, og det er mig, Rikke og Sara. Ja. Og først så vil vi lige lave en diskussion over, hvad der skal ske. Det første, vi vil lave, eller komme ind på, det er en kort afslutning af krisen. Så vil vi nævne vores problemstillinger og vores problemstillinger. Og så derefter de følgende delkonklusioner til de enkelte spørgsmål. Og så til sidst, så vil vi komme med en endelig konklusion på krisen. Ja, så vi starter med en kort opsummering af krisen, og den starter med, at Jyllandsposten udgiver Muhammed-tegninger den 30. september 2005, og det gør de efter, at der er blevet sådan kritiseret lidt, at man ikke rigtig kan snakke om Muhammed i Danmark og muslimsk religion, fordi man er bange for at støde nogle muslimer, og det vil Jyllandsposten så gerne gøre op med. Ja, og allerede samme dag, som de her tegninger de bliver trykt, der modtager tegnerne simpelthen dødstrusler. Ja. Og den 12. oktober, så medførte de her Muhammed-tegninger, at en samling af ambassadører, de skriver et brev til Fogh om et eventuelt møde om den her situation, fordi de synes ikke, at det er specielt hensigtsmæssigt, at de danske medier begynder at tegne Muhammed med en turban eller med en bombe i turbanen. Ja. Ja. Så den 1. januar 2006, der holder Fogh nytårstale, hvor han lidt har ændret sin retorik i forhold til sagen, hvor han går ind og siger, at dialogen omkring den her sag har været sådan rimelig hård mod muslimerne, og det er ikke helt hensigtsmæssigt. Ja. Og så den 20. januar, der er den danske varer, der boykottet f.eks. Arla i de mellemøstlige lande, og det ligger et stort pres på det danske erhvervsliv, som selvfølgelig gerne vil have sin eksport op at køre igen. Ja, og så den 30. januar, der undskylder Jyllandsposten officielt for tegningerne. Ja. Og 5 dage senere, så sættes der ild til den danske ambassade i Syrien. Og det er, det er en af mange demonstrationer, som kommer i de efterfølgende måneder, som faktisk fører til over 100 dødsfald. Så det er rigtig, rigtig uhensigtsmæssigt. Ja, og den 15. februar, der vælger Fogh så at stable et interview på benene i muslimsk fjernsyn, hvor han starter sådan en dialog omkring ytringsfrihed og omkring, hvad kan man sige, ligestilling mellem religioner. Yes. Ja, og så har vi vores overordnede problemformulering, vores overordnede vinkling på de her kilder, og det er simpelthen, hvordan håndterede Anders Fogh og den danske regering tegningkrisen. Ja. Og så har vi nogle problemstillinger til det, som siger, ændrede regeringen retorik i forhold til Muhammed-tegningerne, og hvordan ændrede deres retorik sig? Og ligeledes, hvordan blev regeringen presset indenfor og uden for Danmarks grænser? Og det sidste er så, hvad kunne årsagen være til, at regeringen ændrede deres retorik og deres håndtering af krisen? Hvad kan årsagen til det være? Ja, og man kan sige, lige da de her tegninger er tegnet, så går Fogh ud og siger, efter at han har fået brevet fra ambassadørerne om, at de vil holde møde om den her situation, at det er så selvindlysende klart, hvad det danske folkestyre bygger på af principper, at det er der ikke nogen baggrund for at holde møde om. Altså han afviser et møde med ambassadørerne i muslimske lande, fordi han mener, at det er så klart, hvad vi har af værdier i Danmark. Ja, og det bliver også endnu mere klart, da han udtaler til Jyllandsposten: det afslører efter min mening et afgrundsdybt ukendskab til principperne i et sandt folkestyre, og det viser en fuldstændig mangel på forståelse for, at en regering i et frit folkestyre hverken kan, skal eller må blande sig i, hvad pressen siger. Og til sidst så siger han: vi er i dag stødt ind i nogle ting, hvor jeg simpelthen ikke vil gå kompromis. Det handler her om helt fundamentale principper om, hvordan et demokrati og folkestyre fungerer. Altså han vil overhovedet ikke gå på kompromis med de her danske værdier, som er så vigtige for ham. Og han vil slet ikke indgå i en debat. Ja, og så har vi sammenlignet de her, de her tidlige udtalelser med nogle af hans senere udtalelser.
For der ser man, at Anders Fogh han siger i nytårstalen 2006, jeg fordømmer enhver udtalelse, handling eller tilkendegivelse, som forsøger at dæmonisere grupper af mennesker på baggrund af deres religion eller etniske baggrund. Fogh fordømmer altså sådan, at man dæmoniserer og ligesom skaber splid mellem folk på baggrund af deres religion eller etniske baggrund. Og senere så siger han så, at vi nærer en dyb respekt for alle religioner, også islam, og det er magtpåliggende at forklare, at danskerne ikke har noget ønske om at fornærme muslimer. Anders Fogh benytter sig altså en mere imødekommende retorik og udtrykker respekt og sådan, ja, accept af islam. Og det er, han opfordrer til en mere, ja, hans mere imødekommende retorik gør, at en dialog i højere grad kan komme på banen end tidligere, hvor han var meget afvisende overfor en eventuel dialog. Ja. Så har vi kigget lidt på, hvilket pres der lå på regeringen. Og man kan sige, indrigspolitisk og nationalt, så var der stor pres på regeringen. For eksempel så udtalte Uffe Ellemann og en lang række andre offentlige personligheder i Danmark. Men det forudsætter et afgørende sporskifte i en debat, der lige nu domineres af polarisering og et tendens til at tilskrive alle modparter lave motiver. Vi må bevæge os fra konfrontationer og opgør hen til samtale. Og tilsvarende så er der et enormt pres fra erhvervslivet på den danske regering, fordi den boykotning af danske varer, primært Arla i Mellemøsten, det gør, at erhvervslivet presser på for, at der kommer en løsning på den her situation, fordi det er ikke en holdbar situation for erhvervslivet. Ja, så kan man sige, modsat, så ligger der også et andet pres på Anders Fogh, fordi der er en meningsmåling, der er foretaget i slutningen af januar, der viser, at 99% af de adspurgte danskere ikke mener, at han skal sige undskyld. Altså de mener, at han skal holde fast i sin oprindelige holdning, at ytringsfriheden skal stå så stærkt, at vi ikke behøver at lægge en dæmper på. Så der er altså to sider, der ligesom trækker i ham, hvor den ene siger, at vi skal skabe en helt ny debat, og at vi skal ligesom mildne Mellemøstens syn på os, og den anden siger, at vi skal være stærke og holde fast i vores danske værdier. Tilsvarende så er der også et stærkt udenrigspolitisk pres. Det ser vi allerede den 12. oktober, hvor ambassadørerne for diverse mellemøstlige lande ligesom går ind og anmoder om det her møde og den her dialog og beder simpelthen Anders Fogh og regeringen, om ikke de kan, kan i hvert fald påvirke medierne til at vælge en lidt mildere retorik og være lidt mere hensigtsmæssig i deres artikler og ja, det de skriver. Og så er der samtidig det her boykot danske varer, som jo også er udenrigspolitisk i og med, at det er udenlandske lande, som boykotter danske varer, og det presser, som tidligere nævnt, erhvervslivet. Og så er der det, at USA, som i forvejen har nok at gøre med Irak-krigen og Afghanistan, de kritiserer Danmark den 3. februar med talsmanden for Udenrigsministeriet, der siger, det er ikke acceptabelt at ophidse til etnisk had på denne måde. Vi opfordrer til tolerance og respekt for alle samfund og for deres religiøse tro og praksis. Der er et enormt pres, og i og med, at Danmark er meget afhængig af USA, som den her stærke stormagt, så er det altså en meget, meget stærk pres, der bliver lagt fra USA's side her. Ja, så går vi lige ind og kigger på årsagerne til den der ændring i håndteringen af krisen. Og der kan man sige, som vi har været inde på, at der er et rigtig stor udenrigs- og indrigspolitisk pres på regeringen, fordi de ligesom skal både tage højde for, at vi gerne vil stå stærkt med de danske værdier, men omvendt så er der også et stort pres i forhold til, at der bliver boykottet danske varer, og der bliver brændt ambassader af, og USA lægger det her store pres på os. Og så derudover så står Anders Fogh personligt også lidt i en splittet position, fordi at han virker mere troværdig, hvis han holder fast ved sin oprindelige holdning, men hvor at hvis han går hen og skifter håndtering af krisen, så kan han virke mindre svag eller mere svag, fordi at han skifter holdning for at ligesom mildne situationen. Ja, så konklusionen på, hvordan regeringen den ligesom håndterer Mohammed-krisen, det er, at regeringens håndtering af situationen, den simpelthen skifter
Fra i starten at være meget afvisende, eller Fogh er meget afvisende over for eventuelle møder med ambassadørerne og stable en dialog i gang, til faktisk selv at stable et tv-interview med en arabisk tv-kanal på benene. Så retorikken bliver med i mørket, imødekommende og mere dialogorienteret. Ja.